Det her det er Stella Series Master Cup, og her sidder vi med Dennis. Kan du starte med at introducere dig selv? Ja, jeg hedder Dennis, er 18 år og spiller Protoss på EU, High Master og Grandmaster på North America. Så. Hvad for et hold spiller du på? Jeg er ikke på noget decideret hold, men jeg spiller mine gode venner, Clan Fresh, sammen med blandt andet Jimmy, som også er her. Ja, han kommer jo også langt nu. Ja. Så hvis du skal forklare din sidste kampe, altså din kampe faktisk fra start til slut. Ja, jeg startede i første runde med at spille mod Baby Knight, som nok var stor favorit til at vinde det hele. Og efter game 1, så var det som, at han undervurderede mig meget. Og efter det game, hvor han prøvede at lave et all-in, så var jeg sådan rimelig confident. Jeg faktisk ville vinde sådan 2-0. Men det gik til 3 maps, og i game 2 der lavede han et all-in. Og det gjorde han igen i game 3, men det fik jeg så holdt tilbage. Næste runde spillede jeg mod Rosenkill, hvilket var 2-0 uden de store problemer med makro maps og makro games. Og så til sidst så spiller jeg i semifinalen mod Jimmy og Clan Fresh også. Ja, din holdkammerat. Ja, og min rival. Der gik også til 3 maps. PvP, som jeg også sagde før, er min stærkeste matchup. Ja, nu er du i finalen og skal møde Sierra. Hvordan tror du, det vil gå? Har du nogen idé? Ja, nu vil jeg sige, at han blev glad, han var glad, da jeg slog Baby Knight ud, fordi så tænkte jeg, at så kunne jeg vinde det hele. Men jeg er vant til at spille mod Aerokatten meget. Practice med ham, og jeg synes, han er bedre end Sierra. Ja. Så jeg er the underdog, men jeg tror godt, jeg kan vinde. Hvis du skal fortælle lidt om, hvad du synes om eventet, med kvalifikation, hvordan det er gået, og hvordan hele sætter op, og hvordan caféen er. Det der med, at der har været rigtig mange kvalifikationsrunder, det var super fedt. Og jeg var en af dem, der spillede måske 2-3 af dem, men jeg failede i første part, og så har jeg haft mange chancer for at kvalificere, så det har været super fedt. Det er også godt, at det har været de bedste fra Danmark, der har været. Der har ikke bare været en, der kunne være heldig en gang. Jeg har ligesom haft mange chancer for at prøve. Ja. Og være hernede i fede lokaler, der har været før. Det sætter op med case'erne. Sidst også bare møde folk, der mangler. Jeg har mødt efterhånden en del af dem til andre lags, men der er stadig mange spillere, man ikke har mødt før Aerokatten. Det er meget dejligt at få sat nogle ansigter på alle de spillere, man ser. Ja, præcis. Det er super fedt. Men jeg held og lykke i finalen i hvert fald, så møder du vinder.